Halløj! Så håber jeg, at der er hul igennem, og at man kan høre mig, og at der er i orden. Man må gerne lige sende lidt kærlighed, hvis der er et lille hjerte, et lille hej. Vi kører den lige på den her måde igen i dag, fordi at der er en, der ser med i hvert fald, kan jeg se. Tusind tak, og der kommer flere på nu. Vi kører det lige igen i dag, fordi vi er stadig lidt sommerferie ramt jo, så Katarina er på ferie, og ja, Sage er også på ferie, så hele setup'et, det bliver altså først om 2 år, at vi er klar med det igen. Men vi gør det sådan her, og jeg kan se, at I kan høre mig. Det er fedt. Tak for det. Tusind tak. Jeg ligger hårdt ud i dag og begynder at lave nogle ting. I må rigtig gerne, hej piger, I må rigtig gerne lige skrive, og så kigger jeg lige bagefter, hvad det er. Jeg vil sindssygt gerne lave den her ret sammen med jer. Vi skal lave sådan en shakshuka. Nu har jeg spurgt Joy 4 gange i dag, og hun har sagt det fuldstændig fejlfrit hver gang, og jeg alligevel, så har jeg lige mistet tråden lige nu. Men jeg i hvert fald har læst mig frem til sådan sådan en afrikansk ret, man laver til brunch eller morgenmad eller et eller andet i Afrika blandt andet. Så, men nu har vi oversat en opskrift, så den faldt jeg over her for ikke så lang tid siden, at den prøvede jeg at lave, og jeg er helt vild med det. Så nu laver vi det sammen, og den er med ærter, så derfor så sætter jeg lige det over først. Så har jeg jo fundet guld i haven, prøv lige at se, det er bare én stikkelsbærbus, det her, det er jo fuldstændig vanvittigt. Og som giver alt det her. Så hvis man ikke har en stikkelsbærbusk i forvejen, så skal man da tage det, fordi det er fuldstændig vanvittigt. Så vi laver stikkelsbær, grød og rosé. Men som sagt, I må rigtig gerne lige skrive, eller sende et link, eller et hej, eller hvor I skriver fra og sådan noget. Så kommer jeg til det lige om lidt. Jeg sætter bare lidt derover, fordi så kan vi forhåbentlig nå at få hele processen med. Opskriften er som sagt på dansk, og jeg lægger link op til den her bagefter. Den starter med, at man skal lave noget baconstøv, og der har jeg faktisk allerede lavet i går aftes, netop for lige at tage den der del ud af processen. Men det tager jo ingen tid. Steger noget bacon, tørrer det på noget papir i køkkenrulle, og så laver man baconstøv her på 20 sekunder. Jeg stedet i. Det er jo sindssygt lækkert. Det kan jo bruges til alt, lige fra havregrøden om morgenen også. Men, og når man så gør det, så går man videre her. Så skal man lige skylle skålen, står der. Det har jeg så allerede gjort, fordi jeg har snydt lidt med det andet. Så det skal lige veje 200 gram vand her. Det er så man kan stå, så jeg kan se her. 200 gram. Der. Ish. Og næste. Så skal vi have noget grøntsagsbouillon i, og desværre havde vores fryser stået åben hele natten. Så alt det der lækre grøntsagsbouillon, vi havde lavet og frosset ned, det han har stået i weekenden, sidste weekend, så jeg tog altså ikke gerne, at man har smidt ud. Man skal flux til at lave noget nyt, og simpelthen bare ikke nået det. Så det kan være, at vi gør det næste gang sammen, eller der er nok at lave det inden, men alligevel. Noget grøntsagsbouillon, nogle forslag, og så skal der noget peber i, den har vi her. Sådan. Og næste, så skal vi egentlig bare have hatten på, og så kan jeg nemlig lige se, hvad jeg har skrevet. Glæder mig til. Sådan. Næste. Så skal det lige stå i 3 minutter, så kan vi snakke imens. Sådan. Så skal jeg lade den lidt væk. Nå, brillen på, så skal jeg lige se. Ej, hvor er det fedt. Hvor er I mange, der skriver, hvor er det sødt. Ja, fedt, mand. Merete og Gitte og Kenneth og Pia. Ej, hvor fedt. Hvor er det hyggeligt. Og Rita. Dejlig. Karsten og Tove. Ej, hvor er det fedt. Og Lars er med. Jamen, Lars, altså, hvorfor står der føj dem til video? Betyder det, at jeg kan få dig på her hos mig? Det ville da være for vildt. Er I klar på, at jeg lige prøver at trykke på den? Jeg håber ikke, det er sådan, at du ryger af eller sådan noget, Lars. Så må vi lige. Prøv lige at trykke på. Ej, hvor vil det? Jeg har lige prøvet at tilføje dig, Lars. Det var så hyggeligt. Så står jeg ikke helt alene, som jeg var lige ved at gøre i dag. Jeg skal også prøve at lave den der. Jeg prøver lige at se, om det lykkes med Lars. Så har han så afvist min invitation.
Nå, det er måske ikke med vilje, at man laver den der. Nå. Coronaland. Lars. Har du fået corona? Skidt. Karen tager med, Lene, Henriette. Ej, hvor er det fedt. Ja, nu prøver jeg igen. Nu prøver jeg lige piger og slå sådan en. Fremad. Ej, og Gitte er med for Kroatien. Ej, hvor fedt. Jeg prøver. Nu prøver jeg se, om det lykkes. Hvis det ikke lykkes, så ja, jeg ved ikke, om man kan det der. Tak for hjerter. Nå, der står altså også en afvist Gitte. Der er jeg åbenbart ikke lige teknisk snille til at finde ud af det der. Nå, men skriv endelig. Jeg kigger lige løbende, når det er, at jeg ikke lige laver mad. Og nu henter jeg lige nogle ærter, for jeg ved, der skal ærter i lige så snart den bliver dyt. Sådan. Jeg vil bare sige, jeg kan lige fortælle om denne her, at den her ret har jeg fundet en masse udgaver af, som også nogle på engelsk, som jeg satte ind, som vi skal have oversat, fordi at den er virkelig, virkelig lækker. Der er jo sådan noget, man kan også lave den på sådan en tomatbase, i stedet for ærter, du kan lave den på bønner, på alt muligt. Og det bliver simpelthen så lækkert og så smagfuldt. Den her er der ikke så mange krydderier i. Der er det her grøntsagsbouillon og nogle det der er puttet i forsløg og salt og peber og sådan noget. Så det er ikke fordi der er så meget, altså, men man kan jo sagtens spice den op med chili og alt muligt andet. Og det fede ved at lave den her ret i Thermomixen, det er jo, at man koger det i skålen her, og man blender det i skålen, og så hælder man det bare ud i bakken her, og damper det også. Så du har jo alle processer, du behøver ikke alt muligt andet for at lave den her ret. Men nu kan I se, det her er jo, vi kan se det. Det er jo egentlig grøntsagsbouillon med lidt løg og en lille smule krydderi af. Så skal vi have nogle ærter i. 250. Kigger lige om lidt igen. Jeg vil bare så gerne vise det her. 250 gram. Og næste. Og skal vi lige have den her på igen. Og så skal den op på hastighed 3. Så står den lige 2 minutter. Og koger det her. Så lige ærterne på frost. Så er jeg tilbage. Nej, du skal ikke tage telefonen. Jeg skal tage briller på og læse på telefonen. Det er det, jeg skal. Nå, jeg skriver i mere. Nej, Janne, har du fødselsdag i dag? Ej, tillykke. Kæmpe tillykke herfra. Hvor fedt. Det var dejligt. Katarina har fødselsdag i går. Så hende fejrede vi alt, hvad vi overhovedet kunne. Så fedt. Nå, det er derfor, det blev solskin igen. Det er dejligt. Nå, Lars, det er godt, at du ikke er så hårdt ramt alligevel. Det har været en... Det har sgu været ked af at høre, hvis du skulle døje for meget med det. Nå, nu prøver jeg lige. Det, som vi kan gøre imens, at den står her, og jeg skal lige sætte den ordentligt, så den anden ikke står og vibrerer så meget. Det jeg kan gøre imens, så er at jeg sætte den der stillestarbrød over, fordi så har vi gjort det. Og det er ret nemt. Det eneste er, der er cirka, jeg tror det er 650 gram ish af stikkelsbær. Og den fører jeg bare ned i kanden her. Jeg tager lige lidt pas på guldet. Og de er altså virkelig søde, fordi de er topmodne. Der er nogle af dem, der sådan helt sprækker, fordi de er bare klar og saftige og lækre. Så jeg tror faktisk ikke, at jeg har fået så meget sukker ved. Jeg tror 100-120 gram måske ish. Der skal også selvfølgelig lidt sukker i, så jeg tror egentlig bare, at jeg vil nøjes med det. Det tror jeg nok. Jeg vil hverken putte vanilje eller noget som helst andet i, fordi det skal bare blive verdens lækreste, mest simple stikkelsbærgrød, det der. Så er vi klar herovre. Så, nu skal I bare se, så skal man til den her af. Så skal man have hatten på her, fordi nu bliver det voldsomt. Og så skal den lige op på hastighed 4, og så skal man dreje den videre op til hastighed 7.
Er den klar? Sådan. Og så kommer der en fin video. Jeg kan se det. Man se det der, hvis jeg trykker. Med at man skal lige arrangere noget bagepapir. Men nu kan jeg også lige vise, hvordan man gør, så kan I se videoen, når I laver retten på et eller andet tidspunkt. Men noget bagepapir, som Lars har lært mig, krølle sammen. Og så har jeg klippet det ud i forhold til, at det passer ned i bakken her. Gjort det vådt og vredet det for vand. Det er, at det skal passe hele vejen rundt og gerne gå lidt op. Fordi nu skal vi have den der ærtegrød, kan man sige, puré ud, så er det nok mere, ud på bakken her. Og så skal vi have det, dampet. Så det skal altså være en lille smule op over kanterne her. Ellers bliver det noget svineri. Sådan. Se, prøv at se den lækreste farve. Kan man se det? Må bare se det på låget her. Virkelig, virkelig lækker. Og dufter også godt. Sådan. Slut. Så skal man gøre det. Nu slukker jeg lige for den her, så kan I se med her. Så skal man gøre det hele blandingen dybt op. Så skal man tage 4 æg. Og her. Det er bare så, det larmer for meget. Men der vi ikke kan skrue op og ned på lyden. Sådan. En til. Ja, jeg ved ikke, om man kan se det her. Vi skal bare lægge os ned i den der puré, hvad end det er, om det er tomat, eller ærter, eller hvad det er. Så skal man have, når det er ærter, vi laver her, så skal man have nogle sukkerærter. Og dem skal man bare lige over en gang. Sådan. Og så putter man dem med i her, så de ligger her. Det er fint. Og så lige et stykke til. Sådan. Så er det 2 ting. Så bliver det fint. Så sætter vi den over. Lige med det samme. Så. Okay. Så har vi det. Og det har vi gjort sukkerærterne. Dem har vi puttet rundt om æggene. Ja. Så skal vi lige, så putter jeg lige lidt peber på. Her lige på toppen. På æggene. Jeg synes, at der er noget rigeligt salt, så det behøver man faktisk ikke. Så skal man lige vaske skålen. Så lige. Men man kan egentlig bare skylle den lynhurtigt, fordi det eneste, der skal nu, det er det her væske, der er hernede. Det skal bruges til at dampe med. Så man behøver ikke at... Så skal man have en halv liter vand. Smager der. Så skal vi have arrangeret det her ovenpå. Låget på. Der skyller det lige alligevel. Det ligger så meget opvask bagefter. Sådan. Der var ingen, der så. Sådan. Og så skal vi have bakken på her ovenpå. Eller fadet, og så bakken her. Og her har jeg jo, jeg håber virkelig, man kan se det her, og min ærtepuré og æg og sukkerærter og en lille smule peber. Sådan, og det er både bagepapir. Så gør vi bare sådan. Og så tager vi næste. Der står lige, hvad man skal gøre. Det har vi gjort. Vi er foran. Og så skal det stå godt nok 17 minutter. Nu ser vi lige hen ad vejen, hvad der sker. Men hvad hedder det? Ideen er, når det her er færdigt. Jeg giver det en lille smule mindre, men det er fordi, jeg godt kan lide æggene er sådan smilende. Jeg gør lige de rigtig, rigtig smilende. Så det kan man selvfølgelig selv om. Man kan jo lige let på låget lidt, og husk nu at vende altid væk fra dig, når du står med den her. Men det kan man jo lige gøre, når det er, man står, og så kan man lynhurtigt lige mærke på blommen, om hvordan der ledes. Men vi kigger lige undervejs her, men det man så skal bagefter, det er, at man skal drysse det her baconsstøv over, og noget gedeost. Det kan jo også være alle mulige andre former for ost, hvis man ikke kan lide ged. Og nogle ærteskud, friske ærteskud. Og det bliver simpelthen så fint, og det bliver simpelthen så lækkert. Og det er så nemt, og der er jo stort set ingen opvask andet end skålen, og det her, der lige kan ryge op i maskinen. Så det er en
super lækker ret at lave. Nu ser jeg lige, om der er nogen, der har skrevet, og jeg er der på brillerne, er der um, jeg ved ikke, hvad der er Lars. Det er nok en eller anden, der har spurgt Lars om noget, eller hvad? Øh, mm, nej, det er altså ikke lige. Det, ja, er det bare mig, men den der is som hængekonsulenten, eller hvad hun har lavet, er den ikke lagt op, eller er det? Lene Henriette, hvad var det for en is? Var det Helene, der lavede is, eller det er måske det, Lars svarer på? Mm, Det tror jeg. Ellers skal jeg nok lige sætte mig ned bagefter og kigge det igennem, mens jeg lægger links ind til hvad vi laver her. Men hvis der er nogle spørgsmål eller et eller andet, så må I endelig skrive. Og hvis der er nogen af jer, der har prøvet at lave det her på Tagmixen før med andre opskrifter, så vil jeg sindssygt gerne høre det. Fordi at det er altså det er min nye ret, jeg helt klart skal udforske meget, meget mere af det her. Fordi det er vanvittigt lækkert. Så skriv gerne, hvis I har noget inspiration eller et eller andet. Når I har hjulpet hinanden her. Tak. Ja, og Lars, du har helt ret. Hvis man har en friend, så sender man selvfølgelig bare det her over på frienden, og så kan man lave alt muligt andet. Jeg havde egentlig også tænkt mig, men det kan godt være, at vi skal lave det imens, men jeg havde kaldt opskriften, eller opslaget ærter. Og det er fordi, jeg synes, der faktisk er sådan nogle ret lækre opskrifter med ærter inde på Cookidoo. Så hvis man bare går ind og søger ærter, og så dansk filter, jeg har også sagt en på engelsk, hvis du vil det, og hvis du tager det danske, så er der en masse lækre opskrifter. Og jeg har lige gemt dem her, fordi så kunne vi lige kigge på dem sammen. Der var blandt andet den med pasta, som jeg lavede for et par uger siden. Der var på camping med de 2 sømænd, og den er super lækker. Den skulle lære lidt mere spark af noget krydderier, helt klart, men virkelig lækker cremet sovs, der kom ud af det, hvor der jo hverken var fløde og alt sådan noget andet i, bare virkelig lækker creme. Så den kan anbefales. Og så er der en af mine helt klart favoritter, jeg har lavet den her på Facebook Live, jeg tror faktisk, jeg har lavet den 2 gange, men det er den her dip med ærter og bønner, og den laver jeg rigtig tit. Bruger den til pastasalater, altså som dip, til salater, til kød, til alt muligt andet. Den er virkelig god. Hvis I ikke har prøvet at lave den, så prøv det, for den kan altså bruges til alt. Så er den grønne gudinesalat, er også helt tosset med. Og så er der vores nye shakushak, ja, jeg ved det ikke. Men i hvert fald en rigtig god ret. Den kan man også lave. Og så er der den her avocado og gedeoste smash. Og det er også med nogle friske ærter, hvor man simpelthen tager avocado og gedeost, citron, man har næsten, ikke? Og så lige giver det. Må godt være lidt groft hakket, synes jeg. Men lige hakker det, og så kan man bruge det på brød. Hvis man nu havde noget portugisisk brød, for eksempel. En rest af det, man lige kunne riste rigtig hårdt, eller riste en lille smule olie, eller smør, eller et eller andet, og så putte den her avocado smash ovenpå, og med ærterne og osten. Og igen, man kan vælge, altså jeg kan bare rigtig godt lide gedeost, det er ikke alle, der kan det, men man kan vælge hvilket som helst ost, man gerne vil have til det her. Og en masse krydderurter og friske krydderurter ovenpå og sådan noget, så har du bare den lækreste frokost. Sagtens spise noget kød til, hvis man vil. Man kan også lade være. Man kan også lave baconstøv. Det er altså lige før man altid skulle have det i køleskabet, fordi det dur. Det dur virkelig. Så det kan man gøre. Jeg tror faktisk, at jeg sætter stikkelsbærgrøden over. Jeg ved ikke, om vi når at se den, men jeg giver den et kvarter til at starte med. Og når jeg så giver den 10 minutter, så kan det være, at vi når det på 100 grader. Og jeg vil starte den, inden der var et låg på. Der er her. Jeg putter også lige en deciliter vand i, for lige at give den lidt væske. Sådan. Prøv så lige over låget, ikke? Så rykke det på. Så. Og hvis det er, at man mangler en shoes, jeg laver den ikke i dag, men jeg lavede den i weekenden,
Og jeg sætter den lige på omvendt rotation. Det gør jeg altid, når jeg laver frugtbrød. Og jeg har også lavet 2 kilo jordbærbrød her i ugen. Altså det er bare med at bruge alle de der lækre ting lige nu, så det er, man også spiser det. Men så det er, man kan få det nu, når tiden er her. Hvad var det, jeg skulle til at sige? Hvad var det, jeg havde gang med at sige? Jo, hvis man skulle lave en juice, så den der nye mango rom juice, der er i kollektionen, den nye drinkskollektion. Der kommer rigtig mange nye kollektioner på Vidu på dansk. Og der er en mango, Merete, en mango rom juice, der er virkelig, virkelig god. Så prøv den, hvis der er. Og derudover er der verdens bedste barbecue sauce, og det hedder den også i den nye grillsamling, der er vildt lækker også. Så den kan også prøves. Nå, jeg ser lige med. Ej, hvor er det hyggeligt. Nå, Pia har lavet den med skildpadder og vanilje. Jeg tænker ikke, at det er min ret her. Det er isen selvfølgelig. Yes, fedt. Godt. Jamen, I må endelig bare... Ja, og tak Pia. Tak for alle dine opskrifter og al din inspiration. Og Janne og alle jer andre, som jeg deler med os. Det er simpelthen så fedt. Vi er meget, meget glade for det her på fabrikken. Nå, lad os lige gå tilbage til den her. Der er stadig 9 minutter endnu, men når det nok ikke rigtig lige at se den blive færdig. Men jeg tager et billede af den, når den er færdig. Så putter jeg lige lidt baconstøv og ost og ærteskud på. Og så kan I se den, og det samme med stikkelsbærgrøden selvfølgelig. Og den kan man lave med alle mulige opskrifter. Det er bare sådan en i hovedet, taget fra hovedet med hvordan jeg vil lave det normalt. Men det kan man gøre, ja, ligesom I vil. Jeg skriver Lars, er ikke Lars, der skriver? Yes. Ja, det er rigtigt, og der kan jeg faktisk lige sige, at næste uge, der er jeg ude at rejse, og jo mindre at jeg kan finde en Thermomix på La Santa, så er der ikke nogen live i næste uge, fordi Joy er ude at rejse, og Katarina er ude at rejse, og ja, hele fabrikken er lagt ned her. Men ugen efter, der er jeg tilbage, og ugen efter igen, som Lars skriver her, der vil Joy og Lars lave en Facebook Live. Mega fedt, fordi der er jeg så på Skanderborg og hører lidt musik der. Så hvad hedder det, så I kan følge med. Næste uge er der ikke, men vi skal nok lægge op, så der I ved, hvornår det er, og hvornår det ikke er, at der er live. Og som sagt, skulle jeg falde over en termin til næste uge, så er det helt sikkert, at jeg finder et eller andet, vi kan lave sjov dernede. Men ja, er der flere spørgsmål? Er der flere ting? Nej, ikke i dag. Nej. Men ved I hvad? Jeg gør det, at jeg lige gør den her fin. Det kan være, at jeg prøver lige at tage telefonen, så I kan se det allerede. Og så her. Nej, det kan man ikke. Sådan. Den roterede lige. Jeg ved ikke, hvorfor den gjorde. Sådan. Der, så kommer der ikke damp på. Så der. Det er lige, hvor lækkert det er. Det bliver fuldstændig vanvittigt lækkert, det her, kan jeg godt fortælle jer. Prøv det. Bare prøv det. Det kan virkelig anbefales. Så jeg lægger billeder op, når jeg er færdig. Det bliver nok først i aften med den der stikkelsbærgrød. Den skal lige køle af. Jeg skal nok lægge billeder op. Og så tusind tak, fordi I så med. Og ja, vi ses om 14 dage. Så er jeg i hvert fald tilbage her på fabrikken. Håber, jeg har det godt og har en rigtig god sommer og nyder det. Nu kommer solen. Vi ses. Hej. Skal jeg se, om jeg kan finde noget afslutning.